spille noget Sniper No Scope. Og jeg spiller sammen med min dejlige gode ven Magnus. Yes. Og vi må kun no scope, og vi må kaste med knive. Hey du, man må heller ikke flash din. Okay, man må gerne flash og kaste med knive og no scope. Nej, men må ikke flash. Det var bare en fejl. Jeg var vant til Counter-Strike. Ja, han er Counter-Strike nu. Nå, det. Ej. Det var kun no scope, ikke? Jo. Okay, godt. Det er vildt til, nemlig. Er du vild til no scope? Ja, jeg kan også huske, da vi spillede med scope, der fik du mig nogle gange med. Dø. Fløj lige forbi min kastekniv. Nej. Så jeg gør den ud af min skærm. Og mine lager. Vent lidt, som jeg nakker mig. Okay, sådan der. Det lægger. Okay, sådan der. Nu lægger det ikke mere. Mit laggede også mega meget lige før. Jeg røg ned. Hvor er du hen? Jeg prøver at finde min kniv. Fuck. Ja, du har lyd på, har du ikke? Jeg har ikke lyd på. Fordi ellers kan jeg ikke høre det. Ja. Eller så... Nå, nu kom du ned. Hvad er din pøls? Hvad pøls? Det er noget... fuck. Det er noget, jeg ikke har min kniv. Nej, fuck, det var... jeg kommer hele tiden til det. Jeg blev også selv flashet. Fuck. Nu er jeg ikke flashet mere. Er du flashet? Nej. Okay, godt. Fuck, du pølser, du er. Nej! Jeg rammer dig kun. Hvad sker der for det? Har du ekstra liv på? Nej. Er du sikker på, at du ikke er juggernaut? Ja, det kan man ikke have. Kan man ikke? Nej. Nå, det er fordi, jeg er vant til at spille Modern Warfare 4. Fuck, jeg har lidt liv. Jeg ramte dig. Lå du 360? Hvad? Ja, jeg gør. Fucking fedt. Og så dør du endda ikke af det. Og så fik jeg bare dig med kniv. Ui. Hvor er du henne, din snegl? I røven af dig. Det skulle du ikke have sagt. Oj, fuck. Så falder du ned bagefter. Jeg vil op først. Nå, så. Hey, du sigter du? Nej. Ellers havde jeg ramt dig for lang tid siden. Har du ikke killstreak? Nej. Jeg spolerede det lige for dig. Fuck. Tjek lige det der. Jeg ligger mig ned på kig. Ser du det? Nej, så er det. Jeg trykker F for hurtigt. Jeg ramte dig. Ramte dig. Fuck. Fuck. Gå væk. Det er så typisk, at jeg kun rammer dig. Ja, jeg ramte også dig. Undskyld. Hey. Sorry. Så nej, for jeg. Jeg gik fucking i panik. Jeg bruger din sniper. Lol. Jeg har ikke nogen, eller jo, jeg har skud, men jeg bruger det fuck flash. Lad det være med at skyde mig, jeg har flashet mig selv. Ja. Hvor er du henne? Nå, er det der? Oppe. Det er ikke oppe. Fuck. Nej. Tjek lige min no-scope. Jeg tjekker altså ikke, når jeg dør. Men lidt. Sådan der.
Ej, det behøves du heller ikke. Det er bare måske lidt kedeligt for YouTube at se. Jeg ramte. Øj, og du stod dernede endda. Fuck, du er pro til det her. Får du virkelig ikke penge for det? Nej, og så rammer jeg. Fuck, det fejl der. Ja, og så skal jeg lade bagefter. Fuck, hvor lavet. Og du prøver mange flere skud end jeg gør. Nej, jeg havde jo heller ikke været død i lang tid. Hvordan kan du ramme mig? Du cheater eller sådan? Tjek det der. Det skal du se. Jeg trykker F hele tiden, når jeg dør, så... Ej, det der skulle du ellers have set. Fuck, jeg hader det. Det der, det ser jeg. Jeg skal tjekke, om det ikke lige er cheat. Hey, du skubber! Ja, jeg kom til at skubbe. Den der gang kom jeg til at skubbe. Det var faktisk hævn. Det er den eneste gang, jeg kom til at skubbe 2 gange. Så skal jeg lige have et skub på dig, og så står vi lige. Du må du må skubbe indtil du dør, eller jeg dør, okay? Ja. Og jeg må ikke. Og jeg lover, jeg har kun skubbet 2 gange. Jeg har slet ikke skubbet. Der kan bare ikke stå. Nå, jeg ramte dig endda. Ja. Sådan. Sådan, okay, nu er det bare totalt no-scope. Fuck. Jeg kommer bare flyvende. Hey, du skubbede! Nej, det var inden. Det var for at se, hvor du var. Ja, det ved jeg godt, men du skubbede stadig dine skubber. Ja, men man må bare ikke skyde, når man skubber. Så længe jeg ikke dræber dig med mit scope. Jeg skubbede heller ikke der. Nå. Jeg ramte dig. Hey, du skubber. Ja. Ej, det er jo ikke sjovt. Det gør jeg ikke. Jeg ramte dig endda. Du må få et kill på mig, hvor vi skubber, og så skubber vi slet ikke, okay? Ja. Og man nu heller ikke skubbe for at se, hvor man er. Må man ikke? Det har jeg ellers gjort mange gange. Nå, men det må man ikke så. Okay. Nå, så må man ikke, fordi jeg gør det. Men hvis du gjorde det, så må man gerne. Nej, for jeg har også gjort det. Gjorde jeg i starten. Nu er det no-scope. Ja. Det der skal du se. Ser du det? Ja, jeg ser det. YouTube, I skal bare lige vide, at Magnus har spillet det sådan, okay, 1000 timer eller sådan noget. Jeg ramte dig! Hvad? Da du snurrede rundt, der ramte jeg. Nej, det gjorde du ikke. Jo, jeg gjorde. Nå, det må YouTube bedømme. I skriver ned i kommentaren, hvis jeg gjorde. Og I skriver også, hvis jeg ikke gjorde. Vi lader bare YouTube bedømme det. Tjek det der. Hoppet og nakket. Jeg tjekkede det. Jeg tjekker aldrig sådan noget. Man skal se dem, okay, når det ser sygt, eller når det er... Nej, man skal ikke. Jeg skal nok love, at jeg prøver så meget jeg kan, når du siger, prøv at se det der. Nej. For den ramme lige på siden af dig. Headshot! What the fuck? Det ser faktisk sygt ud. Ja. Jeg sidder og ser det, når det er. Fuck, det var heldigt, det der. Jeg skudte bare sådan random, så fik jeg få en headshot på dig. Jeg kan ikke høre på dig, når du skyder. Næste hjælp, det er kortet. Nu, jeg prøver bare at lave 360 på dig. Du leger simpelthen med mig. Du leger med mig, din skiderik. Der er motherfucker. Men Lol, jeg legede. Okay, jeg skal nok lade være med at lege med den. Jeg fik headshot igen. Fuck, jeg er heldig. Har du UAV? Ja. Det må man gerne bruge, ikke? Jo, UAV må du gerne. Bare ikke killstreaks, der kan dræbe fucking skillet. Jo, du må godt bruge den, du må bare ikke nakke en med den. Nå ja. Satans. Din unge.
Ej, hvor er du irriterende. Ui. Ah, fuck. Du prøver bare hele tiden at lave det. Ja, jeg vil bare lave 360 på dig. Det ville også være fedt, når jeg filmede, og så lavede du en 360 på mig. Eller jeg lavede en på dig. Jeg kommer aldrig... det skal bare se det, hvis du gider. Det er faktisk okay fedt. Jeg vender mig om, så står du der, så skyder jeg sådan en panik. Headshot! Oh my god, jeg er heldig. Nej, lad være. Du må ikke dræbe mig. Hey, du skubber. Nej, gør jeg. Fuck. Nice. LOL! Jeg falder ned. Fuck, jeg er heldig nogle gange. Nej, jeg prøvede bare at lave... Ja, 360. Fuck, hvor irriterende, når du prøver på at lave sådan noget på mig. Yes. Nej, motherfucker. Lol, jeg glemmer hele tiden, at man må bruge... Ej, skal jeg lige over dig? Nu har jeg lige ramt den. Hvor er du henne? Hey. Nå. Fuck, jeg er dårlig lige nu. Ja, ellers er det bare mig, der er heldig. Jeg tror både, du er dårlig, og jeg er heldig. I hvert fald lige i øjeblikket. Hey, du må ikke bruge dem der. Du må ikke bruge det, så er det ikke. Du må slet ikke bruge pistoler. What the? Nu. Ej, nu står det lige, mand. 16-16. Det vil være nice, hvis jeg vinder det her. Har du tid på, hvor lang tid der er gået? Vi skal kun sådan højst filme i 10 minutter max. Jeg tror, der er måske gået 8. Yes. Lort, mand. Bitch. Gå væk. Fuck, det var sygt, det der. Så du det? Nej. Hvor er du henne? Okay. Jeg sad fast. Skulle det? Nej, det var fordi, jeg hoppede ind i dig. Jeg prøvede at lave 360. Prøv at lade være med at skyde mig. Så hop det ud og prøv at lave 360. Hvad skal jeg prøve? Ja. Ah, fuck. Okay, så vender. Okay, prøv igen. Det var tæt på. Okay, vent lidt. Vi prøver en gang mere. 2 mere. Nøj. Fuck. Jeg vil ved, men den kommer der nu. Du skal ikke se. Nej. Nej, en gang mere, please. Nej. Jo, en gang mere. Jeg lover, at gøre det nu. Ja. Du rammer. Ja, fuck. Lol, så bagefter så skyder han. Fuck, jeg ondt af. Fuck, det var egentlig godt lavet det. Det var 360. Jo. 360. For min total pro. Halvbror, Magnus. Oh my god. Fuck. Lol. Jeg elsker det her spil. Nå, YouTube, vi skal til at slutte af. Nej, hvorfor det? Ja, vi skal jo ikke filme i så lang tid. Folk gider ikke at se på det så lang tid. Vi kan bare lave en anden. Så start den forfra. Lav en ny. Okay, vi ses YouTube!